Filme. Nu recorder. Så nu skal vi starte helt forfra. Så kommer man giver lige Esben en lussing. Så bagefter får jeg en. Og jeg lægger den i foran. Skal jeg gøre det med den side eller den side? Ikke noget kan. Det er niveauet. Ens mund er helt skæv af det. Hvor ser hans hår? Hvor ser hans baghår? Hvor ser hans baghår? Ej, nu skal jeg. Mikkel. Og det er min jomfru-lussing. Jeg har aldrig fået en lussing før. Gjorde du det? Så det er mere et chok. Øjeblik. Så fordi du automatisk rykker dit hoved sådan der, så får du en smæld hernede. Er klar? 1, 2. Dennis. Nej, jeg skal ikke være med. Vægt. Jeg er ikke med. Jeg er ikke med. I ligger selv imod. Nej, jeg har fundet en gang før. Nej, jo. Det kan jeg ikke fra hinanden. Altså man fik sådan en, hvis man fik sådan en